Forsatsvinduer, havestuer, surbundsbæder, vildmarksbæder, ny bålplads i haven med nogle birkestube til at sidde på. Karport og tagrender og ny kvist på taget. Og det er også Thijs. Han forkæler hende. Man så ikke brug for alt det her legetøj. Men så kommer hun hjem fra ham, og så er hun sådan, hjemme hos min far, der har jeg mit eget boldbassin. Man så ikke brug for et boldbassin, når man er 4 år. Total eclipse of the heart. Someone like you. Stay with me.